Tak for formand. Hr. Piecyks rapport påpeger, at der skal mere konkret handling på bordet, når vi taler havpolitik. Og jeg er meget enig. Intet sted er sådan en aktiv havpolitik mere nødvendig end for Østersøen. Det er EU's mest forurenede havområde med stor forurening fra land, forurening fra skibe, og så kommer det dumpede ammunition fra tidligere krige. Der skal være et renere miljø i Østersøen, og samtidig ser vi jo gerne en stærk økonomisk udvikling i området, og en udvikling, hvor nærskibstrafikken kan aflaste vejtrafikken. Så der skal findes løsninger for begrænsning af skibenes emissioner, der ikke samtidig forhindrer udviklingen af nærskibstrafikken. Metodefrihed til at nå de politiske mål for emissionerne, kombineret med økonomiske instrumenter, mener jeg er vejen frem. Jeg håber, at Kommissionen i sin Østersøstrategi vil styrke arbejdet for bedre miljø og blandt andet drage lære af de pilotprojekter, som parlamentet fik sat på dette års budget. Tak for formand.